tak til Anders Kjærhul for at komme og tale for at bevare kontanter. Jeg vil nu gerne introducere den næste taler, Poul Lyne. Hvor er han? Skal lige gøre sig klar. Poul Lyne er kongelig hofnar, trommeslager, gøjle, multikunstner. Giv ham en hånd for at komme og kæmpe for at bevare kontanter. Ja, altså, nu skal det ikke være så kedeligt det hele, så nu holde taler. Jeg vil give jer lidt underholdning. Jeg vil dog lige sige, at der var bare en lad med en øre og to øre. Uden er noget, I børn skal høre på. Man kunne købe slik for en øre. Og så koste det to øre, tre øre, og det dyre fem øre. Og så tænk lige på, at der går 100 øre på en krone. En krone var ædersbak med mange penge engang. Så forsvandt de, så forsvandt fem ørerne, ti ørerne og 25 ørerne. Og så havde man tænkt, at nå ja, de sagde, at man afskaffede to øre en øre, fordi det kostede tre øre at lave en øre. Ja, hvad så? Det kostede også kun tre øre at lave en 500 kroneseddel. Så de burde jo ligesom overskud i den anden ende, ikke? Nå. Men angående det der med at være ingenting, så er vores kære store forfatter her i landet jo skrevet en lille historie om det, som jeg så gerne vil fremføre bare på en lidt frisk og måde. Der kom to mænd til et lille land, og så at ingen havde forstand. Nej, ingen forstand. På hvad der var sandt og ret forkert, så de kunne tjene penge. De spandt en net af det fineste spænd. Fineste ingenting. De sagde, det var guld, det så maløst ud. Og alle, der så det, fandt rent og kul. For der var ingenting. Nu var de så smart og snu som så, og det er en pænpris ovenpå, men det var ingenting. Og de dækkede land fra top til to, ovenpå, men de klarede sig rent af ingenting. Og folk blev lov til at gå og sove, og drømme om det reneste ingenting. Det gjorde ingenting. Så kom til byen, der er nar, og så er alle folk var bare. Ingenting. Og der skete ingenting. Han råbte op og gjorde spring. Men det sagde folket ingenting. Så han satte sig ned og tænkte det. Han købte en bog, der var nok så dyr, men det klarede sig rent til eventyr. Om en kejser, der gik rundt i ingenting. Han startede balladen ved at gå ud på gaden og råbe naiv, at dog var for stiv, så ingen kunne se af det hele. Og alle gik rundt i kejserens klæder. Af det reneste, fineste, klareste, ultra super veganske, fair trade, økologiske, ingenting. Og der skete ingenting. Men folk måtte le, da de endelig kunne se, at eventyr i virkeligheden godt kunne ske. Det var ingenting. Hop! Jeg tager lige en tår med en vand herovre. Så vil jeg give jer lige en vise.